Jeg er lige ved at spise færdig. Bare en lille kort video. Lige ønsker jer en god lørdag aften også. Klokken er 10:50. Så jeg vil sådan set bare spise færdig, og så vil jeg gå i seng. Og se Netflix eller YouTube eller noget andet. Så jeg har holdt min diæt her 14 dage. Så jeg tror, der er et vægttab allerede nu. Jeg kan godt mærke, at jeg tabte mig. Jeg synes, skal det lade det være nu. Lad det veje mig der den 22. efter påsken. Jeg venter til det. Så jeg er ikke bare begynder at slappe af på, men jeg skal fortsætte min diæt jo hele måneden. Så jeg vejer på 116 kilo sidst jo. 116,1, så jeg håber at komme ned under 113. Så har jeg tabt mig 20 kilo. Så hvis jeg bare lige holder min diæt næste uge, igen påsken, så tror jeg godt, jeg kan gøre det. Ja, så skal jeg jo fortsætte min diæt helt ind i slutningen af maj måned. Hvis jeg kommer under omkring 113, så kan jeg komme under 110 kilo i slutningen af maj. Under 110 kilo inden 1. juni, inden sommer nærmest. Så jeg kom ned på 108 kilo, så har jeg tabt på 25 kilo. Kan jeg gå nogle lange ture ned den der skov? Nede ved Furtø, man går igennem hele vejen til Farum og sådan noget, det har jeg aldrig gjort. Jeg skal bare lige være en kort video. Kan I have en god lørdag aften også?